Det er ikke sådan, at partiet på Christiansborg, de ligesom sidder oppe på en pedestal, ikke også? Og så siger, når du er dernede. Nej, nej, altså, når vi for eksempel er til landsmøde en gang om året, det er altid i september. Pia Kærsgaard kommer rundt og hilser på os alle og giver hånd. Det finns ju människor som följer att de blir maj rammade av den politik som är i Danmark i det. Jamen, de är ju själva om det för sig. Eller? Nej, självklart är det där någon där det går ut över. Det kan ju aldrig någonsin undgås. Men alltså, vi är nu till att strama upp. Och det gör ont någon steder, och det rammer någon som inte skulle rammas. Men det är det inte något att göra. Men synes ni ikke, at det kan være farligt for et samhälle at søge konfrontationer i stedet for at søge forståelse for hinanden? Jamen, selvfølgelig vil vi da søge forståelse, men de andre, de skal forstå os. Finns det någon risk for at Danmark bliver et farligere ställe, fordi at motsætningerne øker og fordi at mennesker føler sig utanför? Ja, hvis ikke vi passer på. Men det er ikke danskerne, der har søgt det. Konfrontation. Synes ni aldrig att Dansk Folkeparti har sökt konfrontationer i någonting som de har levet? Jo, det gör de da nog. Och det är så fordi det är nödvändigt. För vad jag följer är så mycket viktigt och som jag följer att jag måske varit för dålig på innan. Det är det här med att man har så många fördomar alltså mot andra människor och Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg ser sådan på det. Jeg har ikke noget imod, de fremmede kommer herop. Men det, jeg forlanger, det er, at de opfører sig ordentligt. Jeg har altid meget svært at tro på rørelser, der det ikke findes en eneste dårlig ting. For då er det som, at man ikke har reflekteret over det hele. Ja. Kan ni komma på någon, kan ni överbevisa mig om, alltså, finns det någon dålig ting med Dansk Folkepartis politik eller någon dålig ting med Dansk Folkeparti som ni kan komma på? Nej, det syns jag. Efter en drink i Madsens bodega lämnar jag Anne och Harry med en märklig blandad känsla av en riktigt trevlig kväll och lätt obehag. Hur kan de vara så gästfria mot mig samtidigt som de är så övertygade om att andra främlingar är ett hot mot Danmark? Min tid i Danmark börjar gå mot sitt slut. Jag har nu bott här i över 3 månader. Men Danmark är ändå inte mitt hemland. Jag behöver prata med någon som lever sitt liv här bland Dansk Folkeparti-annonser och ständigt fokus på landets muslimer. Ja, debatten i Danmark. Det grundläggande problemet i verkligheten, det är var jag verkligen blir stött som borger i det här samfund, det är att det är såna några människor som kallar sig för politiker i Folketinget, att de våger att stå fram och säga till mig som også kan tænke ligesom dem. Jamen, ved du hvad, kære Jelis? Du har ikke evnen til at tænke. Du er ikke fornuftig nok. Du er ikke autonom. Du er simpelthen undertrykt kvinde. Din familie har undertrykt dig. Din religion undertrykker dig. Du kan simpelthen ikke udfolde dig, som du i virkeligheden kunne. Vi har besluttet, vi ved lige præcis, hvordan en fornuftig kvinde bør se ud, hvordan en autonom kvinde bør se ud. Derfor har vi besluttet, at du skal tage det tørklæde af, hvis du skal arbejde i den offentlige sektor, for eksempel. Det rammer mig virkelig hårdt, ikke? Fordi jeg er, og de øvrige muslimske kvinder i det her samfund, er mindst lige så kloge, mindst lige så fornuftige og mindst lige så autonome, ligesom Dansk Folkepartis formand, Pia Kærsgaard. Det skal der slet ikke herske tvivl om. Jeg skal også ud i samfundet. Jeg skal gøre en forskel. Forstår du, hvad jeg mener? Det er en så vigtig del af min personlighed, identitet, af min drømme. Altså, jeg vil blive dybt ulykkelig. Det vil jeg. Jeg vil blive meget ulykkelig, og mit liv vil være fuldstændig sort, hvis jeg skulle bare gå derhjemme og passe børn. Det kan jeg ikke. Det skal være en blanding af begge dele. Både noget familieliv, børn, ægtefælle osv., men også arbejdsliv, karriere. Det er også vigtigt for mig. Det er det helt klart. Men hvordan skulle du kendes? Hvordan skulle du føles over nødt til at flytte til et andet land? Hvis jeg bliver nødt til at flytte fra Danmark,
Det blir jag nødt til. Hvis jeg ikke kan komme til at arbejde dem, så bliver jeg nødt til at flytte til udlandet. Det er der ingen tvivl om. Men jeg håber, at det sker. Fordi som sagt, der er stadig meget i mig. Der er stadig meget kærlighed faktisk. Det er der. Jeg har faktisk, fordi hele min opvækst har jeg altid hørt om, hvad det egentlig indebærer at være dansker. Hvad er danskhed? Hvordan definerer man danskhed? Og så videre. Jeg kom faktisk frem til, at det, der var afgørende for, om man var dansker eller ej, det er faktisk, at man føler sig som en del af fællesskabet. Man føler sig hjemme, og man føler, man føler, at andre holder af en, at de respekterer en, og de har tillid til en, og at man samtidig selvfølgelig har respekt og tillid til andre. Vi skal se bort fra i virkeligheden, at det handler om muslimer, det handler om tørklæder. Det her, det handler om grundlæggende frihedsrettigheder og mennesker. Det sägs att människor måste få lufta sina fördomar, annars gror fördomarna under ytan. Men i Danmark har man luftat på rätt friskt nu, i över 10 år, och Dansk Folkeparti blir bara starkare och starkare. Kanske är det inte de främlingsfientliga partierna i sig som är det stora hotet. Kanske är det våra egna svagheter som är det farligaste. Media som älskar chockerande rubriker, politiker som vill regera och vanliga människor som slutar reagera. Hur skulle Sverige påverkas om Sverigedemokraterna kom in i riksdagen? Det är dags att åka hem. En moské får man inte idag uppföra vad som helst utan att... Man ser att dessa problem finns. Alla vet att man måste göra någonting åt detta. Vi är väldigt tydliga på vad som gäller i Sverige. Lilla du, lilla du, må du älska mig nu. Lilla du, lilla du, vär min lilla du.